Haarby Trælast har fået 2 nye medarbejdere med hjælp fra Jobcenter Assens. Succesen for os består i, at vi har fået nogle virkelig engagerede medarbejdere. I ude i hjemmeplejen i Tommerup og hos Nielsen Steel Solution er virksomhed og ledige også blevet matchet. Jeg har en, som jeg har i jobprøvning, som forhåbentlig munder ud i en ordentlig ansættelse, når jobprøvningen er slut. Jeg har 2, som er ansat i flexjob, og så har jeg en, som er ansat på ordinære vilkår. Jette Nygaard var langtidsledig. Hun kom i virksomhedspraktik i hjemmeplejen, og efter 6 måneder er hun nu fastansat. Så er vi klar, Mi. Jette er en stabil arbejdskraft. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at som leder, der kigger jeg meget på sygefravær. Og Jette har ikke haft en eneste sygefraværsdag i den tid, hun har været her. Det var gratis for hjemmeplejen at have Jette Nygaard i virksomhedspraktik. Nu har de indstillet hende til at gå videre som voksenlærling, så hun kan blive videreuddannet inden for området. Rekrutteringen inden for området, den er jo svær i forvejen. Så vi håber, når nu Jette er færdig som social- og sundhedshjælper, at hun bliver inden for området. Pernille Lund er ansat hos Nielsen Steel Solution. Efter en blodprop i benet måtte hun opgive at arbejde i butik. Nu fakturerer hun 25 timer om ugen i et såkaldt flexjob. Pernille viste sig ret hurtigt, at hun havde gode evner til bogføring. Så i dag der står hun for alle vores bogføring af både kreditor og debitor. Og de skånehensyn, vi tager til Pernille i dag, det er, at hun henter post og lægger lidt tegninger på plads, så hun kan gå lidt til at gå fra sin arbejdsplads. Ellers så fungerer hun helt på normale vilkår. Med flexjob kan en virksomhed ansætte en medarbejder med tilskud. Hos Montana Møbler i Haarby har de valgt en løsning med flexjob til arbejdsfastholdelse. Det gjorde de for at beholde Palle Kjær, en mangeårig medarbejder, der var blevet alvorligt syg. Og der har vi så lavet en forhandling med Jobcenteret i Assens om at få Palle tilbage på arbejdsmarkedet. Og det har været et forløb, hvor det har været opstart på 2 timer om dagen, og så efterfølgende 3 timer, og så 4 timer. Og det er så lykkeligt nu, at Palle han er kommet på fuld tid efter 3 måneder på deltid, altså som en flexjob, kan man sige. Og Palle er i fuld vigør nu igen efter hans lange sygefravær. Palle Kjær er sikret sin løn, og Montana får refusion fra Assens Kommune. Haarby Trælast manglede akut medarbejdere. Deres trælast skulle flyttes. De blev straks kontaktet af Jobcenter Assens med et tilbud om ledige med nedsat arbejdsevne. Jobcenteret Assens har altid kunne hjælpe os i de situationer. Og det er klart, set som virksomhedsleder skal vi også kigge lidt på lønomkostningerne. Så kombinationen med at kunne hjælpe kolleger og personer videre i systemet, samtidig med et løntilskud, har for os vist sig som en rigtig god fordel. Uni Hagebø var i arbejdsprøvning hos Haarby Trælast. Hendes arm var helt nedslidt som kok, og der var andre følgesygdomme. Hun har haft lidt hudsygdomme og så videre, som er stressrelateret. Og vi kan faktisk se nu, at de ting er helt forsvundet, og hun er rigtig glad og tilfreds. Efter arbejdsprøvningen blev Uni Hagebø fastansat i flexjob. Og det indebærer alt lige fra varemodtagelse til at sætte varer på plads. Og nu er vi så stille og roligt begyndt at gå over i det salgsmæssige og uddanne hende til det. Jobcenter Assens er for alle ledige. Vi forsøger selvfølgelig at strikke nogle løsninger sammen til gavn for firmaerne. Altså vi finder en borger, som vi mener passer til det firma, og så laver vi en samtale med firmaet og med borgeren, og så på den måde laver vi forhåbentlig en løsning, som kan bruges fremadrettet, ikke? Virksomhedskonsulenten holder et vågent øje med virksomhedernes behov for arbejdskraft. Jeg søger en slagter her på Jobnet, og jeg har faktisk en fra Assens, en Simon, der kunne være velegnet til det. Jobcenter Assens kunne på den måde hjælpe Nielsen Steel Solution med et flaskehalsproblem. De manglede en svejser. Jes Sørensen var ledig efter et trafikuheld. Jeg stod og manglede akut en svejser. Det er en tiksvejser i tyndplader, dem er de svære at få fat på. Og heldigvis så endte det med efter endt jobprøvning, at han fungerede rigtig godt. Og derfor så har jeg tilbudt ham en ordentlig ansættelse, og han fungerer som svejser her i dag og har gjort det i over et år på nuværende tidspunkt. Haarby Trælast ansatte 3 ledige. Uni Hagebø blev fastansat. John Jørgensen blev fastansat i et ordinært job, og en tredje fik arbejde et andet sted. Det synes jeg, at vi faktisk har gjort rimelig godt sammen med de kolleger, vi har fået. Det har været en løbende proces, hvor vi hele tiden har fulgt dem tæt sammen med Jobcenteret. Så det vigtigste det er jo, at vi kan få et godt samarbejde på tværs. Det er utrolig vigtigt, at vi får dem ret hurtigt i gang igen. Det er utrolig vigtigt.